Om 2 timer, der finder jeg ud af, hvordan det står til med min fertilitet. For den skal jeg tjekke i dag. Og jeg er faktisk helt vildt nervøs for det. For jeg er simpelthen så bange for, at han skal sige, at der er et eller andet helt galt, som jeg ikke troede. For jeg har altid bare tænkt, at det at få børn, det vil være super enkelt. Altså, jeg har aldrig nogensinde tænkt over det som yngre. Der har bare tænkt, at det er vel noget med, og så er der en baby. Men allerførst, inden jeg skal op og have tjekket det selv, så skal jeg snakke med en fyr, som allerede har fået tjekket, som hedder Mikkel. Mikkel, jeg ser jo tit på Instagram og alle mulige steder, rigtig mange kvinder snakker om fertilitet. Men jeg synes jo ikke, at jeg ser særlig mange mænd snakke om det, faktisk. Nej. Men så faldt jeg over din podcast, som du har sammen med din kone, der hedder Project Baby. Ja. Hvor I snakker meget åbent om. Prøver vi i hvert fald. Fertilitet og det at forsøge at få børn. For det er noget med, at du jo faktisk godt kender din sædkvalitet, ikke? Jo, det gør jeg. Og hvordan er det? For lige at vise det står ret skidt til. Den er det, man kalder stærk nedsat. Meget stærk nedsat. Okay. Ja. Hvordan fandt du ud af det? Det fandt jeg ud af, da vi ligesom besluttede os for, at vi skulle have børn for 4 år siden, og vi begyndte at prøve på naturlig måde. Og så på et tidspunkt kan vi godt se, at der kommer ligesom ikke rigtig noget ud af det her. Og så får jeg så det her svar tilbage, hvor der simpelthen står stærkt nedsat, og der simpelthen står i analysen, at det kommer ikke til at ske på den naturlige måde. Okay. Hvordan var det? Så det var en bombe, og skulle blive konfronteret med, at jeg ville ikke være sikker på, at jeg kunne få de børn, som jeg vidste, jeg gerne ville have. Mm. Det er jo noget, der er kommet til mig nu her, hvor jeg også når en alder, hvor man nok inden for en fremtid skal have nogle børn. Ikke? Mm. Man er altid bare blevet sådan bombarderet med information om, at man skal beskytte sig for ellers, og bum, så er der en baby. Ikke? Jo. Så derfor har man tænkt, super nemt. Er det fucking hårdt? Altså? Det er sindssygt hårdt. Altså på alle måder. Det fylder alt i en tilværelse i den periode, fordi at min kone skulle tage hormoner dagligt, flere gange om dagen, og var til lægen hver anden uge. Og man var altid nervøs for, at de ringede og sagde, når æggen overlevede ikke, eller prøven var dårlig, eller et eller andet. Ja. Men det er jeg simpelthen også nødt til at høre dig om. Bliver sex ikke en lille smule usexet, når det hele er Project Baby? Jo, det er ikke særlig sexet. Det handler om noget andet. Og der må man bare sige, det der med efter, så sige, 2 sekunder skal jeg lige. Ja. Ja, men præcis, men det er også ligesom det der ur, der siger, når skat, du er nødt til at komme tidlig hjem, og du må ikke drikke meget i weekenden, fordi det er nu, eller ja, det er ikke så... Var det ægløsningstest og det hele? Det har der også været. Ja, okay. Men det er jo, der tænker jeg jo, hold nu kæft, mand. Så står man der med en ægløsningstest med 2 streger, så er det bare en i hovedet, så er det nu, Marker. Så er det nu, at stiger stedet, ikke? Det bliver usexet, hva'? Jamen, det gør det. Der er du, der tæller. Det er jo min værste frygt at få at vide, at jeg ikke kan få børn, faktisk. Ja. Fordi man altid bare tænkt, skal jeg skære det bare? Ja, præcis. Det er bare sådan, altså, det gør det bare. Det er en del opskriften på livet, ikke? For mange af os, ikke? Det sådan, lige præcis. Det betyder det så, at du simpelthen ikke kommer til at få nogle børn? Nej, heldigvis ikke. Jeg er simpelthen så heldig, så det lykkedes os at få en pige, som lille krydder på kagen, så har vi nummer 2 på vej her til oktober. Mikkel! Det er, jeg var helt tår i øjnene, det kan jeg slet ikke. Det er jo helt fantastisk. Det er jo, fantastisk. Det gør, så det lykkedes 2 gange, det lykkedes 2 gange, selvom de ikke kan finde vej. Det skider ikke. Ja, præcis, men de har også fået rigtig meget hjælp. Så, det er virkelig vild gepest, der er så kommet. Ja, men der er virkelig blevet ryddet prioriteret godt op i, hvem der skulle frem, og hvem der skulle frem. Ej, man science. Ja, virkelig. Altså, det er jo lidt sådan en blandet oplevelse at snakke med sådan en som Mikkel, ikke? Fordi at man både går i total panik og tænker, fuck, nu skal jeg ud og tjekke min ægge om lidt. Hvis det går galt, så kan jeg ende i samme som ham, ikke? Men på den anden side er det jo også lidt beroligende, fordi man tænker, okay, men der kom 2 børn ud af det. Så jeg er sådan en helt mærkelig mellemting af 2 følelser nu. Jeg er både lidt i panik, og så er jeg også sådan, men det skal nok gå. Og det synes jeg jo er kæmpe nøjeren. Altså ikke kun fordi, at jeg måske finder ud af, at den er gal, men jo også fordi, at det er en mand, jeg ikke kender, der skal stikke et dildokamera op i mig. Altså, hvad siger man også? Dav, jeg skal have tjekket den ikke. Hej, Kåre. Tak skal du have. Kåre, vil du ikke lige til en start introducere dig til? Jo, det vil jeg gerne. Jeg er jo det, man kalder fertilitetslæge. Jeg arbejder i en fertilitetsklinik, hvor vi hjælper dem, der ikke kan få børn, med at få børn. Ja, og det er jo lidt nysgerrig på, hvor mange det egentlig er, for det er jo min største frygt, ikke at kunne få børn. Jamen, det er jo ting i mange. Altså, jeg siger vel, at i hvert fald et eller andet omkring 15% af dem, der prøver på det på et eller andet tidspunkt, oplever ikke at få børn lige sådan, når de gerne vil det. Okay. Og man har jo andre tal, som siger, at jeg tror, vi er helt oppe på et eller andet, 8% af de børn, der fødes i Danmark, er jo lavet med en eller anden form for fertilitet. Ja, med en eller anden form for fertilitetsbehandling. Shit. Det kan være. Man vil normalt synes, at man skal prøve noget, der ligner et års tid. Okay. Hvis ikke der er på forhånd noget, som siger, prøv, jeg kunne være problemer. Nu er jeg jo 28, ikke? Og min mor, hun er jo virkelig sådan, du er 28. Du bliver 30, inden du var børn. Det, du når det aldrig. Skal jeg være bange? Generelt nej. Så længe man er siddet i 20'erne.
Jeg kan da godt synes, det ville være fornuftigt at få børn tidligere. Altså ja. Allerede fra, hvad det er, i midten af 20'erne, men det skal jo passe ind med ens omstændigheder og liv og forandringer. Jeg synes, det kan være mere risikabelt at skubbe det til, at man kommer måske op på den anden side af 1930'erne. Men det er da meget rart, tænker jeg egentlig at vide det tidligere. Det har jeg aldrig vidst som yngre. Det der med, at der kan gå et helt år, før du bliver gravid. Og det er altså ikke bare lige hole in one første gang, du smider kondomet. Altså, skal man være helt i hvert fald. Har du nogensinde været gravid? Nej. Ja. Og du får heller ikke spurgt ud af lån og stofskift. Hvordan kører din cyklus? Har du menstruation sådan cirka hver måned, eller hvordan kører det? Det kører faktisk meget regelmæssigt. Ved du, om du nogensinde har haft nogle underlivsbetændelse, klamydiainfektioner, sådan noget i den tur? Nej. Jeg vil ikke gerne prøve at scanne og se. Skal vi ikke gøre det? Det er noget med, at jeg skal have mine bukser af, kan jeg jo næsten regne ud. Jeg er lidt bange for, at jeg er sure tæer. Det er jeg ked af, ikke på. Ja, så er det vel. Tada. Så jeg har sådan en scanner her. Hold da op. Ja, men man bruger kun en lille del af den. Godt, jeg skulle lige til at sige. Den får et kondom på. Ja. Og så sætter den bare et lille stykke ind i skeden, faktisk. Det er altså ikke noget, at man har en kollega med til gynekologen. Er det min livmor? Det er livmor. Så det er der, hvor der engang skal være en baby? Ja. Forhåbentlig. Så livmoren ser umiddelbart fuldstændig fin og normal ud. Okay. Så prøver jeg at kigge ud og se, og jeg skubber lige lidt med skeden. Ja, det gjorde man. Og se, så har du jo liggende her en æggestok. Gud! Der er mange af de her små sorte huller. Er det æg? Det er små tidlige ægblærer. Så inden i hver af dem er der et æg. Okay. Og det kan nærmest være svært at tælle dem helt præcist. Så mange som er 1, 2, 3, 4, 5. Der er mange, siger du? Der er 10-12 stykker eller sådan noget. Der er pænt mange. I princippet kunne der så nu... Der er selvfølgelig, der er nogle sædceller i spil. Det kan vi ikke lide noget om. Men i princippet kunne der så nu være et æg på vej herned igennem. For at, altså ind igennem en æggeleder for at komme ind i livmoderen. Okay. Og det så skal grave sig ned i slivningen. Så alt i alt, hvordan ser det ud med mig? Jeg ville ikke forvente, at der skulle være nogen specielle problemer for dig med før. Jeg synes, du har pæn ægreserve. Alt, hvad jeg kan se, ser helt normalt ud. Der er ikke noget i din historie, kan man sige, som ligesom indikerer, at her er der noget, vi skal være særlig opmærksom på. Ej, det er så glad, du siger, Kåre. Jeg er helt let. Ja, men det, er også, det kræves vildt også, at der er noget krudt i sædbasserne, som kommer fra din mand eller kæreste. Hørte du det, mor? Det ser så fint ud, og jeg har mange år endnu. Der er jo ikke noget, der er givet, og det kan stadig blive svært eller sådan noget, men det tager lidt af presset at vide, at der ikke er noget galt her. For så går man måske ikke til det der projekt barn med kæmpe panik, når den tid kommer på forhånd. Så er der stadig lidt af det, ikke? Men jeg synes, alt det, Kåre sagde, er noget, jeg rigtig gerne ville have vidst for mange år siden. Altså, når man havde seksualundervisning, for eksempel. Så det var noget, man ligesom vidste hele sit voksenliv, og ikke noget, der først kom, når man ligesom står midt i den der alder, hvor man måske skal begynde at tænke over for nogle børn, ikke? Hvis man gerne vil nå det. Så altså, det kan vi jo lade være en opfordring, at man godt lige kunne fortælle folk om det her noget før de bliver 28 og begynder at overveje, om de skal have nogle børn.